Og velkommen til den her online gennemgang af det, der hedder et digitalt søkort. Vi her hos SejlGo anbefaler den webbaserede løsning, der hedder Skibo. Skibo findes både som app på din telefon eller din tablet, men også på internettet. Og her sidder jeg altså med min computer og har mulighed for at planlægge, hvordan jeg kommer fra A til B, hvordan jeg sikrer mig, at jeg har vand nok under min båd, og hvordan jeg sikrer mig, at jeg ikke kommer på den forkerte side af afmærkninger, og dermed risikerer at gå på grund. Zoomer jeg tilstrækkeligt langt ud, så kan man altså ret hurtigt se, at hele det danske farvand er inkluderet i det kort, der ligger herinde. Det her det er ikke en reklame for selve Skibo, da mulighederne er mange, hvad digitale søkort angår. Men har du spørgsmål til forskellige typer søkort, eller hvorfor det giver mening at vælge det ene frem for det andet, så er du selvfølgelig velkommen til også at spørge på selve dagen. Trykker jeg på knappen heroppe, bare lige for at nævne eller for at vise et par af de funktioner, den gratis online del også har, jamen så kan jeg ved at trykke på gæstehavne her simpelthen finde alle lystbådehavne i hele Danmark. Jeg kan klikke yderligere på dem for at finde informationer omkring de forskellige havne, det viser jeg lige om et øjeblik, men jeg har også mulighed for at trykke på den, der hedder tankstationer. Og det vil sige, ønsker jeg at sejle en længere tur, end hvad min tank kan rumme, så har jeg altså mulighed for at finde ud af, hvor kan jeg fylde på, hvis det skulle gå hen og blive nødvendigt. Jeg kunne godt tænke mig, da jeg selv kommer fra Aarhus, at vise en lystbådehavn, der ligger i Aarhus Kommune. Den hedder EO Marina. Med det samme finder den EO Marina for mig, og trykker jeg på selve logoet her, så kan jeg altså få vist detaljer omkring informationer omkring havnen her. Hvem der ejer den, og hvad jeg har af forskellige muligheder i forbindelse med havnen her. Slæbested for joller, personlift, arbejdshøjden, frisør i nærheden, der er minigolf, hvor lange både havnen kan rumme, og hvor brede de kan være. Det kan være relevant at finde ud af den båd, du sejler i, om den faktisk er for stor til den marina, du ønsker at besøge. Fjerner jeg lige den del her, så kunne jeg godt tænke mig at zoome længere ind her, for ligesom at vise, hvad har jeg så af muligheder her ved EO Marina. For uden at kunne læse mig til, hvor meget vand der er, så giver det nogle gange mening, sådan lige at gå ned og kigge på, hvad er det egentlig, der giver mening her, når jeg kommer sejlende ind. Der er en lille indgang med 1 meter til 1,5 meter vand, kan jeg se, og så er der en stor indgang med 3 meter vand, og det er garanteret 3 meter. Vanddybden, uanset hvor jeg læser mig til den på kortet, er det, der hedder middelvande, og det vil sige, at det er altså normal vandstand. Er du ude at sejle, hvor der er højvand eller lavvand, så skal du altså selv lægge til eller trække fra på kortet for at få det til at passe. Viser jeg lige, hvorfor at farverne ser forskellige ud her, så er det således, at den mørkeblå farve, det er mellem 0 og 2 meter i dybden. Den lyseblå farve her, jamen det er mellem 2 og 4 meter vand. Den grønne farve, hvis jeg kan tillade mig at kalde den det er mellem 4 og 6 meter vand. Og den hvide farve, det er altså alt over 6 meter i dybden. De tal, der står skrevet her, det er altså målinger, der er foretaget. Og der har altså været 3 meter vand i det, man målte her. Der har været 3,2 meter her. Der har været, nu skal jeg lige finde en mindre dybde, 0,3 meter har jeg fundet heroppe foran kysten. Og så har vi altså også været ude, hvor der har været væsentligt dybere end det. Og måle med 12 meter med, vi finder lige et lidt større tal, 14 meter, 15 meter, og så skal jeg nok vise nogle større tal på et andet tidspunkt også. Men selve EO Marina her er fri for alle at besøge. Når jeg sejler ind til marinaen, så vil jeg nok som det første lægge mærke til, at der står ingen afmærkninger. Og det er så fordi, der er rigeligt med vand her i forbindelse med indsejlingen. Til gengæld har EO Marina, ligesom mange andre havne også har, det der hedder målefyr. Og det vil sige, sejler jeg ved usigtbart vejr eller om natten, så kan jeg altså ikke umiddelbart finde indsejlingen til havnen, da stenmålen her altså ikke er belyst andet end de små lygtepæle, der står.
Og derfor så skal jeg altså have den grønne på styrbords side og den røde på bagbords side, når jeg sejler ind i havnen. Det giver helt sig selv. Jeg kan ikke rigtig få andet end det. Og når jeg sejler ud af havnen, jamen, så er det altså rød på styrbords side og grøn på bagbords side. Hvis jeg skal vise eksempler på, hvordan de røde og grønne afmærkninger benyttes, når de står som fysiske afmærkninger, jamen, så behøver jeg ikke bevæge mig længere væk end det her. Det her det er godt nok en sejlrende forbeholdt erhvervstrafik, der sejler igennem det, der hedder Kalø Vig her med kul op til Studstrupværket. Men det er nu ikke så vigtigt lige i det tilfælde her. Det vigtige er at kunne vise, at når jeg sejler for det, der hedder indgående, så er det altså grøn på styrbord og rød på bagbords side. Sejler jeg for det, der hedder udgående, så er det altså den røde på styrbords side og den grønne på bagbords side. I forbindelse med Skødshoved Lystbåd Havn, der ligger lige herover, der har jeg en rød og en grøn afmærkning stående ude foran havnen. Og der må jeg selvfølgelig gerne slå et smut rundt om hjørnet her, hvis jeg ønsker det, men det jeg risikerer, det er, at så længe jeg ikke sejler imellem de røde og grønne afmærkninger her, så kan jeg altså risikere, at der er lavt vand her eller lavt vand her, selvom det ikke umiddelbart fremgår af det søkort her. Det er vigtigt at fortælle, at søkortet er jo ikke 100% nøjagtigt med de her afgrænsninger her, men det er det tætteste, jeg kommer på præcise informationer. Og jeg vil stole mere eller mindre blindt på de tal, der står i søkortet, da jeg ikke har andet at gå ud fra. Godt. Den næste type afmærkning, jeg kunne tænke mig at vise, det er det, der hedder en midtfarvandsafmærkning. Og her skal vi altså en tur ned i Storebælt hernede. Vil jeg en tur fra Fyn mod Sjælland, så kan jeg næsten ikke undgå at komme op og køre en tur op på Storebæltsbroen heroppe. Og det er ikke sikkert, at du har kigget særlig meget ned i vandet, når du har kørt på broen. Men for dem, der bruger den som en sejlrute, jamen der har man det, der hedder trafiksepareringssystem, eller den, der hedder rute T, rute Tango her, der løber direkte ind under Storebæltsbroen på broens højeste punkt her. Og der er det, der hedder en midtfarvandsafmærkning. Den har man simpelthen benyttet til at markere midten af ruten her. Og den står jo imellem de røde og grønne afmærkninger. Den vigtige information for dig som lystsejler her, det er jo selvfølgelig, at det ikke er et område, du skal benytte dig af. Du kan passere under broen alle andre steder her end imellem de røde og grønne afmærkninger, da det jo er forbeholdt de både, der er over 20 meter i længden. Men det her det er simpelthen for at vise, hvordan midtfarvandsafmærkningen benyttes i det tilfælde her. Det er den, der er rød i toppen med en kugle, og så er den rød og hvid på langs. Kommer man sejlende fra nord mod syd, så vil man selvfølgelig benytte sig af den grønne afmærkning, man har på styrbords side, og så har man altså midtfarvandsafmærkningen på sin bagbords side. Det er jo den, der er sammenlignelig med striberne på vejen. Så her må jeg altså placere mig imellem den grønne og midtfarvandsafmærkningen. Kommer jeg sejlende sydfra mod nord, så er jeg for det, der hedder udgående. Og så har jeg altså den grønne på min styrbords side, den røde på min styrbords side. Nu skal jeg selvfølgelig lige tale sandt her. Og så har jeg midtfarvandsafmærkningen på min bagbords side. Det er altså underordnet, om jeg kommer sejlende i den ene eller den anden retning. Så skal jeg altid have midtfarvandsafmærkningen på min bagbords side. Ja, den næste afmærkning, jeg kunne tænke mig at vise, det er det, der hedder en isoleret farvemærkning. Og her skal vi altså lige et lille stykke væk fra Storebælt her. Og igen op mod Aarhus, hvor vi kommer sejlende ind mod Aarhus Bugt her. Som man kan se, så er der relativt meget vand i det område her. Her har vi ruten for Molslinjen, der sejler fra Aarhus mod Odden. Den i sig selv skal ikke bruge specielt meget vand under kølen, men de containerskibe, der en gang om ugen besøger Aarhus Havn her, de stikker altså et sted mellem 14 og 15 meter ned i vandet. Og så længe de sejler i god afstand til den isolerede farvemærkning her, så er der faktisk ikke umiddelbart nogen problemer med vanddybden. Derfor kan vi også se, at der ikke er behov for et større antal afmærkninger. Men den afmærkning her, det vil sige den isolerede farvemærkning, som jo er kendetegnet ved de 2 sorte kugler i toppen. Skibo har så benyttet sig af røde kugler her, måske for at den er nemmere at se på kortet.
og så har den sorte og røde striber på tværs. Jamen, det er jo en afmærkning, man stiller over sten under vandoverfladen. I det tilfælde her ligger der altså en stor bunke sten under afmærkningen, som gør, at vanddybden simpelthen grænser op imod 7,5 meter, hvor jeg ellers i området har rigeligt med vand. Derfor er det vigtigt, når man møder den type afmærkning her, og nu i det tilfælde her er den jo forbeholdt helt store skibe, da vi jo i hvert fald godt kan klare os med 7,5 meter i vores speedbåd, jamen så er det vigtigt at vide, at så længe jeg sejler udenom i en passende afstand, så er jeg sikret ikke at støde på de sten, der ligger under afmærkningen. Isoleret fareafmærkning. Den næste type afmærkning, jeg kunne tænke mig at vise, og der vil jeg nemlig gerne tilbage mod EO Marina, det er det, der hedder specialafmærkninger. Specialafmærkningen, det er den gule afmærkning, typisk med et kryds i toppen. Og her kan man altså se, hvordan man her ved EO Marina har et relativt stort område bestående af specialafmærkninger. Flere steder i landet, der har vi det, der hedder dumpningsområder, og dumpningsområder er typisk områder med gammel ammunition. I det tilfælde her, så har man altså med et område at gøre, hvor der er det, der hedder total sejladsforbud. Og det vil sige, at man må simpelthen ikke, medmindre man er i nød, benytte sig af det område her, som er markeret med specialafmærkninger. Imellem den gule afmærkning her og den gule afmærkning her, der er der altså over 1 kilometer i længden. Og det vil sige, når man kommer sejlende, eller hvis man kommer sejlende op langs kysten her, så kan man ikke umiddelbart se, hvad denne gule specialafmærkning hænger sammen med. Og derfor er søkortet altså også relevant for dig at benytte dig af, selvom du ikke nødvendigvis skal sejle nye områder eller sejle længere ture, blot for at kunne finde ud af, hvilke typer afmærkninger du skal forholde dig til. Sejler jeg ind igennem området her, så kan jeg altså risikere en bøde på 5.000 kroner fra ordensmagten. Til gengæld vil jeg have mulighed for at benytte mig af den del af området herover. Og det er jo således, den gule specialafmærkning benyttes ved områder med restriktioner. Og der er restriktionen her altså total sejladsforbud, hvor den herover blot betyder, at jeg ikke må ligge for anker, jeg må ikke fiske, og jeg må ikke dykke i selve området. Jeg må altså gerne sejle igennem området. Det er dog på den, kan man sige, på indersiden af den grønne afmærkning grænsende op mod de yderste af specialafmærkningerne her. Jeg må ikke benytte mig af selve sejlranden, da den render igennem området her, men det må de store skibe, der kommer med blandt andet kul og træpiller til Studstrupværket, der står heroppe. Studstrupværket producerer strøm til det meste af Aarhus Kommune. Et andet eksemplar her, jeg vil vise, det er, eller en anden mulighed for at benytte sig af gule afmærkninger, er herinde ved Aarhus Ø. Og der er det, der hedder et badeområde. Der står altså 5 gule specialafmærkninger op langs stenmolen her. Og der er en tidsbegrænsning på, og det vil sige, at fra den 1. i 6. til den 1. i 10. der er det altså forbudt som båd eller havkajak eller subboard for den sags skyld at benytte sig af det vandområde herinde på indersiden af de gule afmærkninger. Det ved man heller ikke nødvendigvis som gæstesejler. Om sommeren kunne man godt forestille sig, at man lige vil lidt tættere på kysten her for at kigge lidt på de store huse, der står herinde. Det må man altså ikke inden for den 1. i 6. til den 1. i 10. Er man uden for sæsonen her, jamen så må man faktisk gerne benytte sig af området. Dermed ikke sagt, at man nødvendigvis kan se mere ved at sejle tæt på land. Men man må altså gerne gøre det, hvis man er uden for tidsintervallet. Ja. Den sidste type afmærkning, jeg kunne tænke mig lige at vise, det er det, der hedder kompasafmærkning. Samlet set har vi jo 4 forskellige kompasafmærkninger. Jeg vil vise dig eksemplet på 2 af dem. Den, der står her, den har 2 pile, der peger væk fra hinanden. Kan man huske det fra teorien, så er det, at man kan runde kanterne af og sætte en streg igennem midten, så har jeg et Ø. Det er altså øst. Den er sort for oven, sort for neden og gul i midten. I praksis så vil pilene her faktisk være svære at se på afstand, hvor kroppen til gengæld er nem at få øje på. Så kan man huske det her med,
sort for oven og sort for neden betyder, at pilene peger henholdsvis op og ned, så kan man altså også godt genkende den, uden at skulle have med pilene at gøre. Jeg skal sejle øst om den afmærkning her, og da nord er op, syd er ned, så er øst til højre, vest til venstre. Vælger jeg at sejle øst om afmærkningen her, så kan jeg blot ved hjælp af farven på kortet her se, at jeg altså har rigeligt med vand. Sejler jeg vest om afmærkningen, så kommer jeg ind på den mørkere del af farven her, og dermed også mindre vand. Men det, der sådan set er vigtigt lige præcis med den her afmærkning, det er, at man faktisk har en række store sten, eller i hvert fald større sten, liggende ind mod kysten her. De har ligget der i rigtig mange år, det er ikke alle, der kender til dem, men der er ganske få sejlbåde, der faktisk er stødt på sten ved at gå på den forkerte side her. Lokalt, der har man altså også 1,3 meter vand lige her. Derfor er det selvfølgelig vigtigt, hvis ikke man er lokalkendt, at man sejler på den rigtige side af kompasafmærkningen. Et sidste eksempel lige her på kompasafmærkninger, jeg kunne tænke mig at vise, det er altså den kompasafmærkning, der står lidt længere nordpå heroppe. Den her. Her er vi altså over 1 kilometer fra kysten, hvor man normalt som sejler forventer, at så må der være dybt nok til i hvert fald den båd, man kommer sejlende i. Og der kan man altså se her, at hvis jeg vælger at sejle nord om den afmærkning her, da den jo har 2 pile opad, indikerer, at nord for afmærkningen er dybest, jamen så har jeg med den hvide og den grønne farve at gøre. Sejler jeg sydom, og ikke nødvendigvis kun ganske få meter sydom, men altså et godt stykke sydom her, så er jeg pludselig nede fra at have 9 meter vand til kun at have 1,8 meter vand. Og de store skibe eller store sejlbåde inden for EO Marina kan altså godt stikke et stykke over 2 meter. Og her er det igen ved middelvande, det vil sige, har jeg lavvande i det tilfælde jeg er ude at sejle, så skal jeg huske at trække 30 eller 40 cm fra her, alt efter hvor lavvandet det er den dag. Og så er jeg altså ude i, at jeg pludselig kan gå på grund, selvom jeg ligger og sejler et sted mellem 400 og 500 meter fra land her. Så der er kompasafmærkningen altså igen nyttig. Kommer jeg sejlende uden at have planlagt min tur, jamen så kan jeg jo godt risikere, at jeg faktisk allerede efter at have passeret området her, enten igennem den tilladte del eller udenom den forbudte del her, at jeg blot lægger kursen over, og sådan set ikke tænker over, at den kompasafmærkning her kan gøre sig gældende. Og derfor giver det jo mening at sidde hjemmefra og planlægge, at så skal jeg altså lige huske, at jeg skal nord om den afmærkning her. Og så ved man også, når man så møder den ude på vandet, jamen så kan jeg gå ind på søkortet og finde ud af præcis, hvor jeg befinder mig på det tidspunkt, jeg møder den. Ja, godt. En sidste ting, jeg kunne tænke mig at vise, man kan jo fortsætte her i flere timer, det er indsejlingen til Randers Fjord. Det er nemlig det, der hedder sejladsbåger. Hvis ikke man har været i nærheden af Randers Fjord før, så ved man ikke nødvendigvis, hvor besværligt det kan være at komme ind her, uden at gå på grund. I hvert fald, hvis man ikke forholder sig til de ting, man har stående. Og der tillader jeg mig lige at zoome en lille smule ud, så man bedre kan se, hvordan at det indledningsvis skal se ud. Sådan. Jeg har nemlig det, der hedder sejladsbåger. Og der kan man måske huske, at forbågen peger spids op, bagbågen peger spids ned, og at man skal have dem stående over hinanden. Og det giver altså den her sorte linje her, man kan se ud i vandet. Og den sorte linje er selvfølgelig ikke at finde i virkeligheden. Den kan jeg jo kun finde her på søkortet. Men det er altså således, når jeg kommer sejlende herude langs kysten her i Kattegat, og jeg så kigger ind mod bågerne, så vil jeg, så længe jeg rammer den her sorte linje her, så vil jeg kunne se spidserne stå over hinanden. Og så skal jeg altså blot begynde at sejle ind langs den sorte linje her. Det giver mig jo så midten af sejlranden, der ligger sejl i her, og der kan man se, hvordan sejlranden yderligere her er markeret med røde og grønne afmærkninger. Så der er det altså en god idé at have bågerne stående over hinanden. Når jeg så kommer til, hvis man kan se det her skæringspunkt, hvor 2 sorte linjer krydser hinanden, jamen så er det fordi, at næste sæt, der har jeg altså forbågen her, jeg har bagbågen herover, jamen så er det dem, jeg har stående over hinanden, for ligesom at vise, hvor knækket i sejlranden er, således at jeg nu begynder at sejle efter næste par. Kommer man sejlende her om natten, så kan man se, at nogle af afmærkningerne har lys i sig, men bågerne, eller fyrene her, som også fungerer som båger, vil man altså kunne se, også selvom der er bælmørkt, når man sejler. Og det er der jo for mange af de skibe, der fragter gods frem og tilbage igennem Randers Fjord. Der er man ikke kun
ude at sejle, når der er dagslys. Godt. Det er altså det, der hedder et digitalt søkort, det her. Og det er man sådan set selv herre over, om man ønsker at benytte sig af eller ej. Men over for sensor på selve dagen, er det altid en god idé at give udtryk for, at søkortet kan indgå som en del af planlægningen. Det vil sige det, man gør, inden man tager ud at sejle. En sidste ting, jeg lige kunne tænke mig at vise, som jo også er en del af teorien, det er det her med at skulle ligge for anker. Planlægger man at ligge for anker et eller andet sted, så vil man altså kunne se nogenlunde, hvor dybt der er i det område, man sejler i. Det er ikke alle både, der sejler med ekkolod. Ekkolod er jo det, der måler den faktiske vanddybde under båden og giver den typisk på en skærm i båden. Men her vil man altså have mulighed for at finde ud af, hvor meget tovværk skal jeg, eller bør jeg benytte mig af i det tilfælde, jeg ønsker at ligge for anker. Og der hedder det sig jo, at småbåde, lad os sige alt under 5 meter, jamen der er det altså 3 gange vanddybden. Det vil sige, at der er 3 meter dybt, så skal jeg altså smide 9 meter tovværk ud, sammen med typisk den kæde, der sidder i forbindelse med ankeret. Har jeg en mellemstor båd, så er vi måske på mellem 5 og 8 eller 10 meter i længden, jamen så er det 4 gange vanddybden. Og for store både, så lad os gøre det nemt at huske at sige over 10 meter, jamen så er det altså 5 gange vanddybden. Så ligger jeg på 7,5 meter og vil ligge for anker, så skal jeg altså have 5 gange det, så er vi oppe på 37,5 meter tov, eksklusiv kæde til ankeret og så ankeret selv. Så en lille detalje, men som også er værd at kunne finde i et søkort. Godt. Har du spørgsmål til brug af søkort eller praktiske eksempler, jamen så stil dem endelig til den instruktør, du har på dagen. Tak fordi du så med.